Velkommen tilbage til Frøderfredag. Som I kan se, så er Mativ her ikke, så vi har simpelthen besøg af vikar Amanda igen. Vi skulle have filmet i går, men Mativ, altså det er fredag i dag, Mativs bil brød sammen sådan efter skoletid, og så brugte han lige et par timer på det, og så blev det lidt dumt, fordi han også skulle til at lave lektier. Så i dag er det fredag, og vi skal til at lave vingummi. Og heldigvis så er det en meget nem ret, og det er jer, der har været med til at bestemme den. Fordi nede på min Instagram, der kan man nemlig gå ind og følge den. Og der ligger jeg simpelthen op en gang i ugen, når der skal filme Frøderfredag, hvad man kan stemme på af ting. Så det kan I være med til at vælge, hvad det skal være. Vi skal lave vingummi, og det man skal bruge til at lave vingummi, det er ikke det her. For vi skal først have en frøderdans. Værsgo, Amanda. For det er... For det er frøderfredag. Har du nogensinde lavet vingummi? Kombolcher, så det var det, jeg håbede på. Faktisk så er der to her i lokalet, der ikke er så glade for vingummi. Ja. De sidder herhenne. Okay. Hvad? Nå. Det vi skal bruge til at lave vingummi, det er simpelthen det her, tror vi. Vi har ikke prøvet det før. Vi skal bruge sukker. Yeah. Vand, frugtfarver, vi har en blå og en rød, blåbærsirup, hindbær aroma, og så skal vi bruge noget der hedder agar. Det er sådan noget vegansk erstatning for gelatine. Tvo. Hvad skal vi gøre til at starte med? Det er en meget simpel ret, som I kan se. Vi skal ikke bruge en skid ingredienser. Vi har nogensinde prøvet det her før, og blåbærsirupen er sådan lidt, det er sådan... Vi vil gerne lave en blå vingummi og en rød vingummi. Og vi har kun købt hindbær aroma til den røde selvfølgelig. Den eneste smag vi kunne komme på, som mindede om blåt, det var hindbær eller blåbær sirup åbenbart. Lad os lige søge her. One cup. En deciliter, det er 2,3. Nå, en cup er 2,3. Det første vi skal gøre, det er at vi skal lave gelatinen. Ja. Vi står meget mærkeligt. Har man nogensinde set i køkkenshow, hvor værterne står sådan her? Nå, vi skal have en lille kop her. En lille miniglas. Okay, vil du tage gelat, eller vil du tage det her? Agar. Det spiser ske to af dem. Åh, det er da også lige hele posen. Er det det? Ja, det er ikke en skid i den her. Det er en. Og det er to. To. Så der er nok til fire. Der er til en omgang mere her. Og så skal vi bruge en half cup of water. Så en halv cup, det vil sige det halve af 2,3, det er 115. Det er mega åndssvagt. Der var en. Jeg synes også, de virker som ret meget vand, men prøv at hælde det ned, og så se, hvad der sker. Ej, jeg føler, det er meget vand der. Skal du røre rundt? Er det ikke rigtigt? Føler du ikke også, det er meget, meget vand? Ja, prøv lige at røre det rundt, og så se, hvad der sker. Jeg ved sgu ikke, om det er sådan der, det skal se ud. Nej. Fordi at den video, vi ser, det ser altså ikke sådan der ud. Vi prøver, nu må vi se. Amanda og mig, vi har det altså lidt underligt over, at det er så sådan der. Hvad gør vi? Hælder noget mere pulver i. Ja, det gør vi. Lige meget. Det kan fandme ikke passe, at det skal se så tyndt ud. Prøv lige lidt mere af det her pulver i. Oh shit. Okay, det var måske meget. Nej. Nej, jeg tror ej. Faktisk, det er fint nok. Det er sådan en god babymad. Lugter det? Altså, det her, det tror jeg bare lige, vi lader stå her hen lidt. Vi skal have noget sukker og noget vand. Ja. Op i gryden. Op i gryden, ja. Op med den. Og så har du prøvet at smelte sukker. Ja. Så gør du det. Hvorfor? Vi prøver bare at måle efter med det her. Men one cup var jo det der 115, var det ikke? Nej, ja, one cup det er 200. Nej, det var 230. Sådan er det fint. Op med sukkeren her. Skal vi være hurtigt med vandet også? Ja. Og hvor meget? Var det en halv igen? Ja, så tager vi det halve af det, vi lige har puttet sukker i, tænker jeg. 1,15-agtigt. Vi bruger det. Nede med det? Ja. Okay, det ser rigtigt ud. Det ser rigtigt ud. Mm-hmm. Og det var bare sådan medium heat. Ja, er bare sådan stille og roligt. Mm-hmm. Vi skal i hvert fald have det op og boble og ikke med lort. Ja, selvfølgelig. Ikke selvfølgelig, det vidste jeg da ikke noget om. Nej. Og vores vingummier kommer simpelthen til at blive lavet ud af det her. Vi har nogle rose forme her. De er rigtig pæne. Lige overpriced nok. Og så har vi nogle skeer. Og grunden til, at vi har det, det er fordi, der ikke var andet.
Og så har vi sådan nogle små stjerner her, så det bliver sådan nogle rigtig hyggevingummier, som forhåbentlig lykkes. Som sagt, så har jeg aldrig prøvet før. Mativ, jeg kunne godt have brugt din hjælp. Hvad? Ikke nu. Mativ, han er simpelthen begyndt i skole igen, og derfor bliver det nok også lidt sværere at begynde at koordinere det her frodefredag, men vi skal gøre os bedste. Det vil vi selvfølgelig altid gøre, men skole, det er altså også vigtigt, gør du? For simpelthen lov til bare at stå og hygge lidt, og det er ret vigtigt, at man rører lidt rundt. Det ved jeg faktisk ikke, om det er. men det gør vi. Er det det? Mm. Nå, hele tiden, okay. Fint. Det bliver tykkere og tykkere, men det er simpelthen ikke, det er ikke helt klar endnu. Det skal nemlig ligne sådan noget her lidt mere. Det er lidt pænere. Det er lidt mere boblende. Den måde, man tester, om det sådan er færdigt på, det er, at man tager et glas vand her. Og prøv lige at... Ja, du ved godt, hvad man skal. Jeg synes, det er nøjere. Sådan der. Og hvis man kan forme en lille bold, eller et eller andet, så... Jeg kan i hvert fald se, at det er i hvert fald rimelig move-around-agtigt. Jeg tror, det er færdigt. Jeg ved det ikke. Tror du ikke også det? Jo. Vi satser. Så skruer vi lige lidt ned her. Lad os bare lige fyre ned på 3. Og så tager vi nemlig det her pis her. Skal den ikke lige have lov til at køle lidt ned? Inden man popper det i, siden man skal have den ned på en lavere grad. Det kan godt være. Den er jo stadig helt heroppe. Det er meget hyggeligt at stå og lave vingummi her, hva'? Yippie! Lige nu der laver vi noget, som vi ikke er så vilde med. Og så er det bare. Jeg er faktisk stadig spændt på det. Ja, også mig. Jeg kan normalt bedst lige hårde vingummi. Også mig. Det er derfor, de altid skal i køleren for mig. Jeg putter altid alle mine vingummi, jeg putter altid i køleren. Altid. Nå, jeg tænker altså, det er fint nok. Skal vi proppe det i? Jeg er sygt nøje på. Lad os prøve. Der er sådan en god skefuld der. Jeg tror også, at det... Ej. Shit. Hvad sker der? Kan du sige den ting? Rør. Nej. Er det for varmt? Jeg tror 5 minutter for varmt, venner. Den her konsistens, den lyder forfærdelig. Ej, oh nej. Mere i. Åh, nøgen. Ja, lad os prøve at gøre det. Nu tager vi bare sygt meget her i. Det kan jeg ikke. Jeg håber fandme, at alt det sukker, der er i, det kan... Det er sådan lidt en gefylen, det her. Det ser i hvert fald sådan her ud. Altså, det ser lidt nastigt ud, men Jeg tror, det er fint. Lad os prøve at hælde op i vores 2 skåle her. Det er meget tykt. Det er meget... Det er sådan meget gummiagtigt. Jeg føler stadigvæk, at det ser sådan lidt... Jeg synes, det ser godt ud. Hvordan det? Jeg ved det ikke. Hvor mange af dem her skal vi have? Jo, det er mig. Kun 2 drupper. Rolig. Den her giver også farve. Åh ja. Så er den ikke. Det håber vi ikke. Nej, det er sirup, sgu da. Det er sirup. Jamen, det er det, jeg siger. Nå. Jeg siger, nå ja, det er sirup. Lad mig lige smagsbedømme, hvor meget der skal i her. Ej, oh shit. Det smager mærkeligt. Det smager sygt mærkeligt. Er den god nok farven, eller skal vi have mere i? Prøv at se. Jeg tror, det er fint. Det tror jeg faktisk var fint. Vi skal have noget naturlig aroma i først. Jeg tænker, jeg starter med smagen. Du er så god. 4, 5, 6, 10 drops. Jeg ved ikke, om det er for meget. Normalt bruger man kun 2, men... Mener du det? Altså, det dufter i hvert fald rigtig meget. Mangler vi bare lige farven her. Ej, det stinker af det der tang. Hvad fanden har vi lavet, mand? Mere hindbær duft i. Så du det? Jeg ved ikke, om jeg har noget at se det. For det er Frode og Frede. For det er mega nedturs, Frode. Nå, nu kommer vi til det rigtig sjove, du. Det ser meget blåt ud. Jeg håber bare, de smager sådan nogenlunde. Skal vi fylde dem helt op? Bare halvt op. Halvt op? Ja, sådan er det fint. Det kan være, at jeg måske kan fylde dem her imens. Ja, gør det. Og det er lidt nøje at filme og gøre det her samtidig. Ej. Nej, det går ikke. Det kan jeg allerede se nu, det går ikke. Nå, vi fylder lige dem her. Det er ikke fordi, at det er sådan, I skal se alt det. Så har vi simpelthen fået fyldt dem af. Så nogenlunde op. Så det sidder rimelig godt fast. Nej, du skal lige passe på der. Det var måske ikke lige så godt. Man kan sætte dem herude, eller man kan fyre dem i køleskabet, for at det går lidt hurtigere. Men vi tænker, at det skal gå endnu hurtigere, fordi at man skal på arbejde, og jeg skal have frodefredag op i dag. Ja. Pis. Så vi fyrer dem ned i fryseren her. Man kan godt se, hvem der har haft den mest rolige hånd her. Altså, den røde, det er min, og Amanda ser den blå. Ja. Sådan. Så. Så får de simpelthen bare lige lov til at stå herinde lidt. Vi kan lige kigge efter 20 minutter. Bare lige sådan, du kan ind og røre. Ja. Se som 20 minutter. Er det spændende? Eller er du spændende? Lad os se, hvad mere det ser. Ej, jeg kan aldrig få det sammen. Så. Skal vi bare lige lave testeren? Ja, de hænger sammen. Vi har været derinde i hvad? I... 35 minutter. Måske 40 minutter eller sådan noget. Og de er rimelig... Altså, de... Jeg tror sgu, de har det fint. Altså, de sidder i hvert fald fast. Ja, okay. Det er næsten flyver de hele vejen.
Og nu er det også blevet bedre vejr, det kan man så selvfølgelig ikke se. Nå, ja. Jeg har hørt, at det er en god idé at, sådan at putte noget olie på, faktisk, nå, ja. Så de ja. Nemt glider af. Men det her det er en lille rose vingummi. De er meget klistret, men jeg tror faktisk, det er fordi, vi har brugt for meget af det der pulver der. Åh, den blev pæn, hva'? Åh, det er flot i røde, hva'? Det er helt vildt. Nej, hva'? Det ligner vingummi her. Det ligner fandme rigtige vingummi her, mand. Jeg glæder mig rigtig meget til at se de skier her. Dem er også lidt spændende. Tag så lige en skie her. Ej. De er lidt fedtede stadigvæk. Vi ved ikke helt, om de skulle have haft mere, eller om vi har brugt for meget af et eller andet. Jeg skal bare lige høre jer lidt på vej hjem. Vil du lige sige hej til Frode og Frede? Okay, ja. Nej, Christian, kan jeg. Nu, alle vil gerne vide, om du har fået styr på din bil, Tio. Nu har du ikke fået det til at lyde, som om den er helt kaput, ligesom du gør med min computer, vel? Det tror jeg ikke. Nå, okay. Det var fordi, du sagde, at den var brændt sammen sidst. Ja, okay. Nå, ja, men jeg skulle bare lige høre. Jeg skal i Bauhaus nu. Det gør den, Vic. Ja, hej du. Vi snakkes. Ja. Altså, jeg er ligeglad med, om de er altså, blevet ødelagt, men farverne og sådan noget er meget pæne. Så vi lige kan vippe dem over her. Åh, du kan lige tage dig. Nej. Jeg har sådan virkelig en idé om, at det her det bare kommer til at smage så dårligt. Prøv at se, de her skier, de er meget pæne. Ej, den er sød, den der. Altså, formerne virker der i hvert fald 100%. Så. Får vi at se, om det her... Au! Gør det samme. Hvor svært var det her? Altså, jeg synes, det var rimelig nemt. Det var rimelig nemt, ja. Jeg vil give det 0. Jeg vil sige, at alle kan finde ud af det her. Hvis man ikke er så gammel, så er det måske en god idé at lige få forældrene til at hjælpe med alt det der varme sukker. Jeg skulle lige til at sige, at den der sukker, der skal man altså ikke have på fingrene. Det skal man ikke have på fingrene, nej. Altså, vi behøver jo ikke smage en af hver, ja. Altså, de skulle meget gerne smage det samme. Jeg vil gerne smage sådan en her. Den ene der. Ej, de sidder sådan helt... de er sådan helt klistret. Sticky. Vi ved ikke, hvorfor de er så klistret. Ej. Ej, det er mest klamme. Det kan jeg ikke. Hvad var det? Ej, hvor er det klamt. Ej, det smager bare, at det der, det smager det lugtede af, bare med mere sukker og sådan noget. Men konsistensen? Det er det klammeste ever, det her. Ja, jeg har lidt nøj på at smage de røde. Seriøst, altså det er jo sødt nok. Det er sødt. Oh. Men hold kæft, hvor smager det dårligt. Og det er kun på grund af konsistensen. Det er det faktisk. Ja. Ej, jeg fik sådan helt pukeren på. Jeg fik sådan... Det var jeg også. Lad os prøve at smage en rød en her. Skal vi prøve at tage den med skeen? Den bider sådan en ske der. Jeg tager en ske her. Altså... Den, min ske faldt lige fra den. Ej, fik lige sådan en rystet tur. Den smager godt. Den smager godt. Den der smager faktisk godt. Den er meget bedre end den blå. Men hold kæft, hvor er den virkelig en dårlig konsistens. Jeg aner ikke, hvad vi har gjort forkert. Jeg havde virkelig ikke forventet, at det ville være så klamt at spise. Så dårligt. Det, jeg tror, det her er det værste, jeg nogensinde har lavet i Frodefredag. Nej, det passer nok ikke. Kasper, han har været med et par gange. Jeg tager lige hele munden, og så prøver bare... Ja, prøver bare at tygge. Altså, de er virkelig, virkelig... Nej, de er smager dårligt. Det er den værste konsistens, jeg længe har smagt. Jeg giver det 0. Øv. Jeg vil ikke kunne jeg kan ikke spise det. Jeg nej, kan det ikke kan spise jeg faktisk heller ikke, så det må være 0. Ja. Ej, hvor er det nederen. Men det er virkelig dårligt. Nej, jeg vil ikke sige 0. Jeg vil faktisk give det 1, for det smager nemlig til sødt. Det er bare konsistensen. Ja. Men det er fordi, jeg synes faktisk, at den røde smager godt. Ja. Der må være en eller anden måde. Jeg kan bare ikke spise det. Altså den der konsistens, det er det mest underlige, jeg længe har. Det kan jo godt være, det skulle jeg have haft længere, det ved jeg ikke. Det føler jeg bare ikke. Jeg føler, at det smager meget, som om at det sådan bliver skiltet. Tak fordi du var med. Det var rigtig sødt. Det var hyggeligt. Tusind tak, fordi du var med. Det var det virkelig lort, det her. Det var fail. Vi prøvede det. Det fungerede ikke. Husk, at man kan følge mig på Instagram. Man kan også følge Amanda. Og I kan jo være med til at bestemme, hvad vi skal prøve at lave næste gang. Ind på min Instagram-story, der smider jeg et lille opslag op en gang imellem, hvor man kan stemme. Og ellers så ses vi jo bare næste gang. Pirates! Ikke den, I gør?